Hvordan gør det? I er inde på endnu en Torvang-video. Vi spiller Among Us igen, siden sidste Among Us video gik galt på virkelig mange måder. I ved godt, hvad jeg mener. Altså, optagelsen blev lille af en eller anden grund. Så var der også noget, optagelsen ikke kom med. Og alt muligt. Så var det lige, at der var nogle ting. At det var, at jeg kom til at hoppe ud af en vent lidt for tidligt. Og så var det, at folk så det. Efter jeg dræbte nogen. Det var min eneste gang. Men nu burde det være fikset, så nu prøver vi. Starter ud som en crewmate. Er der nogen speciel rolle? Ja, det er der. Jeg er scientist. Jeg er stadig ikke det. Hvad laver mit pet? Hvad laver mit pet? Hvis I har set det sidste video, så ved jeg, at jeg havde nogle folk godt. True Lion. Mit stjernetegn er løve. Nej. Hvad for nogle navne er der her? Hvorfor er der en, der hedder det her? Er der nogen, der svarer på det? Og jeg hedder noget helt andet nu. Jeg hedder Midi-Raft på grund af, at jeg... Hvad jeg gjorde med jer? Men sådan. Jeg fik åbenbart ikke lov til at lave mit eget custom-navn, så og så var det i sådan, så kom jeg allerede til at klikke på give mig et random navn igen, så nu hedder det her. Jeg kunne bedre lige Rock Just. Men jeg har alle nede i Medbay og Electrical. Men der er Medbay, skal. Hvem er i live? Folk er i live. Medbay. Jeg vidste. Der er en, der er død. Der er en, der er død. Der var der to, der var død. Nej, jeg så kun en. Der kan godt være en shapeshifter, så det kan godt være rigtigt, at han siger, det er der. Og jeg glemte lige hjertegrøn lige nu. Jeg skriver bare, jeg aner ikke, hvem der er. Kunne I please tage den her person ud? Og hvis du er imposteren, jeg har ikke engang lyst til at sige navn. Jeg kalder dig bare for Cyan. Cyan. Okay, de havde ret. Nå, jeg har kun noget i Electrical nu. Altså, min taske er over det hele på mappet. Er vi ikke enige alle sammen? Altså, jeg har dem kun i Electrical og i Lights. Har jeg fikset den? Nej. Okay, jeg havde nogle par flere. Jeg har fik swine nogle flere steder, så har jeg lige den her bare. Åh nej. Hvorfor kunne I lige gå så hurtigt? Altså en løb afsted. Hvorfor går han derhen? Og de har allerede fikset den. Hvad med den anden? Der er kun 5 sekunder. Vi når det ikke. Jeg gjorde det, da der var 1 sekund tilbage. Close call. Er der nogen, der er død? Ja. Den er en grøn er død. Okay, jeg tror, jeg ved, hvor det er. Jeg ved, hvor det er. I know.
I know. Okay, der var ikke nogen der. Så var der en død krop der. Hej. Du fik mig ikke. Så blev den krop også fundet. Real land. Der er shapeshifter jo. Men jeg tror måske vi fik shapeshifter ud før. Der er en der siger det er Cyan, og Cyan det er Daddy. Jeg sagde navnet! Hvorfor? Jeg skulle have sagt Cyan, som alle andre gør. Jeg er enig. Hvorfor sagde jeg lige navnet? Vi venter på ham. På det her, som ingen af os vil sige derude. Vi venter på lyseblå. Eller Cyan. Eller Cyan, kan man også sige. Vi venter kun på ham. Jeg gider ikke at vente et helt minut på ham. Ja, det er på grund af, han er jo den eneste, der ikke har votet, så han siger, please ikke vote på mig. Så er det jo sådan, det er stort set for sent for dem, der har allerede på grund af. Men why? Alle sammen har votet på ham. Ingen løgn. Men livede han lige? Det der var den dummeste runde nogensinde. Wow, og min mus også lige går ud nu. Så skal jeg bruge min backup mus. Godt jeg altid har en ekstra. Jeg tager lige den her. Og det skal jeg ud. Imens vi lige venter lidt, så kan jeg måske lige finde min oplader til min mus. Så er min mus i gang med at oplade. Nu kan jeg bruge den anden. Jeg er klar. Ja, det er den normal speed. Vi venter. Hvorfor kommer vi ikke ind? Alle vil bare have det starter.
Jeg blev nødt til at finde en anden, som rent faktisk gerne ville starte, på ham der, han startede overhovedet ikke, så ja. Nu fandt vi en, og nu er vi i gang. Men altså, husk at være stille. Og giv den her en video et like, og hvis I kan subscribe, hvis I godt kan lide det, jeg laver. Hallo? Hello? Den har lavet en glitch eller sådan noget, så bruger det, så er det, ja. Der kom en glitch i et andet game, som jeg lige havde fundet. Så på grund af det, ja, nu er vi et andet, og nu er vi. Sådan der. Vi er lidt hurtige. Vi skal ikke kigge derop. Shapeshifter! Der er shapeshifter med. Yubi. Ingen kig der. Ingen kig der. Vi skal ikke gå ind og kigge længere. Jeg blå. Var det bare mig, eller så lige et, der var en, der lige Starter. Alle sammen være stille. Han får virkelig god motion her med. No. Dude, mate. Vi har en nede i admin. Det er swipe card. First try. Yep, det var det first try. Nice. Oh, yep. Wires. Lige før var det, at jeg var, hej banan. Hej med dig. Ja, hej. Nu. Sorry. Og der er 30 sekunder før voting begynder. Marker, hvorfor har du sat den så højt op? Eller lang tid? Just let me go. Er han? Pumba. Hvor får folk de her navn fra? Hvor får folk det her navn fra? Hvor får folk det her navn fra? Så votede på Pumba, og jeg var en af dem. Man kan ikke se, hvem der voter.
Jeg ved ikke, om vi spiller med... Om man ikke kan se, om det var eller ej. Det ved jeg ikke. Det er det ikke. Denne gang går jeg ikke for wires. Det gør jeg senere. Og jeg hader den her. Altså, jeg hader den ikke men sådan... Jeg er ikke glad for den. Så hurtigt. Sådan der. Nice. Men nej, jeg går lige herover. Død i admin. Der er en død i admin. Nej. Der er en død i admin, det er fan. Der er ikke nogen død i admin. Nej. Hvad for en farve var det? Hvad hedder den nu? Guys, it's me and Green. Hvis Pumba taler sådan, så... Pumba vil bare gerne have det væk, det her. Ja, det er en portal rundt. Den står lige... Jeg så en turn into fan, som jeg følte, han havde sådan en blå eller grøn farve, men sådan... Samtidig ikke. Pumba nej. Pumba dum. Slap af, Pumba. Evidence. Dit navn er rødt. Enough evidence. Hvis han tæller sådan, er en af dem, altså... Ja. Vel, okay. Hej. Så ved vi, hvem den anden er. Og vi ved, hvem vi vil væk fra.
Men den anden kan stadig prøve at dræbe os ved at sabotere os. Se, det er det, jeg mener. Men det kunne være nogen, det kunne være, det ikke var. Men jeg kan ikke sabotere noget andet, når det der sker. Og det er allerede sket. Altså, han den anden. Okay. Vi ved, hvem det er. Well. Nah. Det grå idiot, så hvis han overhovedet var død, så... Nah. Du er så højt level. Ikke i alle NPC's snak. Jeg ved, hvem jeg voter på. Jeg var den første, der votede. Pumba! Hej, Pumba. Ja, med at fortryde det. Hvor? Så kan jo ikke sige, your name is Red. Oh my gosh, han er så dum, Pumba. Okay, ja, jeg burde ikke sige sådan noget, så undskyld lige, men sådan, det er ret irriterende. Måske taber vi nu på grund af Pumba. I har... Jeg går lige... Okay. Ja, vi var jo sammen på camps, så... Vi var jo sammen på camps, og så var det den anden. Ja. Det er ikke engang mig, der sagde, at det var... Det var mig, der sagde, at det var grønt, så var den på pink. Hej. Yeah! Jubi! Vel, det tog sig i hvert fald en lille drejning. Let's try. Jeg
Jeg er næsten... Nu mangler jeg bare lige 250 for at få den her. Det er et pet. Er der andre pets, man kan få? Man kan også få snowman. Nu hvor man taler om snow. Jeg håber egentlig mig og Pink bliver imposter sammen. Det håber jeg. Det håber jeg rent faktisk. Sådan, vi har lige vundet sammen som crewmates, så bliver vi bare imposter sammen. Det kunne være nice. Start. Start. Ready. Nip. Start nip. Sådan der nip. Hej og... Ja, han får altså alt for meget motioner mere. Hvornår tager han pauser? Kom så. Ja. Nice. Jeg er Phantom Drink. Jeg kunne lige godt have været en sharp shift der. Okay, lad os se, hvor jeg har min tasks. Der er her. Bum. Så skal jeg hen til en anden. Det var ikke engang mig. Løb. Godt. Jeg har nu en electrical. Trump. Suspus. Among Us. Self-report. Purple. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Trump killed Nip. Trump er ikke purple egg, så... Jeg håber, man ikke kan se, hvad man voter. Ting er, Trump er stort set så tredje imposter, så ender vi jo også med at dræbe Trump lige bagefter med at throw ham out, på grund af at han bare tager purple ud. Det er en af dem, hvis man siger, jeg er 100%. Hvis det ikke er den person, så kan I vote mig bagefter. Ja, man kan ikke se, hvem man voter. Godt. Wee. Han er i store fare lige nu. Nej, nåede jeg overhovedet dræbe? Jeg tror, jeg lige kill så. Nej, jeg nåede ikke. Nej. Nej, men i det mindste var den person inde på en task under level 5. Eller den er level 5 så. What?
Vi ved, hvem vi skal. Trump kill. Men det værste er, at det kan, min partner er jo nok shapeshifteren, så han kan lave sig ind til Trump og gøre det. Det er så ærgerligt, at jeg ikke nåede at få det kill. Okay. Skip. Vi skipper den her vote. Load. Og ingen af dem kan høre mig. Ellers vil det være: if you can hear me, say banana in the chat. Der var lige en mere. Du skulle lige bare. Trappy. Nå, jeg går den her vej. Egentlig har jeg en her med, som jeg lige skal få gjort. Boom. Jeg kan ikke engang nå at dræbe nogen. Dang it. Blå. Jeg ved, hvem jeg voter. Jeg har ikke engang dræbt nogen endnu. Nå. Ingen kig på det, Trump lige sagde. Jeg ved, hvem jeg har votet. Og de kan jo ikke se, at det er mig, der har votet ham. De kan tro, det er jo for eksempel, at Trump, der har votet ham. Ja. Dang it. Det var en skib. Vi skipper for meget. Det går, at nu kan Røde ikke kalde endnu en emergency. Hvordan skulle han overhovedet vide, at det var, jeg var? Ha! Ham, den røde er live nu. Åh nej. Jeg så lige stort set alle hen i electrical. Jeg er væk nu. Jeg er bare væk. Endelig fik jeg dræbt en. Nu er Trump også død. What? Jeg kan ikke se, hvem jeg må vote, men for ikke at være så jeg tænkt mig at vote Lime. Selvom han er min medimposter, kan jeg stadig sabotere. Og jeg virker ikke søs til nogen. Men det ærgerlige er, hvis vi fik dræbt hvis vi fik dræbt 3 af dem. Ja.
Ja, det er meget intenst. Det er synd for ham. Vågner han også på sig selv? Jeg tror måske, han vågner på sig selv. Hej. Goddag. Så siger jeg... Han nåede at sige noget inden, ja. Løb! Afsted. For ikke virke så. Langsomt er det lige. Det går fint. Jeg har allerede taget shapeshiften ud, hvis han overhovedet var min partner. Men overhovedet var. De er egentlig ikke alt for langt væk fra task. Det er ikke godt. Hvis man sådan kunne ødelægge en task hver sådan minut, så kunne det lige være nu skal jeg lave flere tasks. Det kunne lige være noget, man bare lige tilføjer. Nå. Jeg var den eneste, der var på Coral siden, men så der var stadig mange, der sagde. Nu bliver det dog stadig lettere for mig. Nå, jeg havde ikke set en not, og så var det sådan, vent, hvad? Hvordan er han en... nej. Suspects. Hvor mange er vi i liv? Vi er 4. Jeg skal dræbe en vote out og en. What? Jeg forstår ikke, om han siger, at jeg er safe, eller om jeg er. You're safe last time Rose 2. Jeg tror, han siger, at jeg er safe. Jeg har ikke gjort noget.
Dang it. Ja, det har jeg. Folkens, jeg tror, det var en lille smule Among Us for i dag. Det var ærgerligt. Nej. Ej.